Mød Peter Hansen, en succesfuld virksomhedsejer med et firma i rivende udvikling. Det går stærkt, og Peter holder øje med hver en krone. Derfor har han ansat Lise. Hun er effektivitetsekspert, analyserer alle hjørner af Peters drift og leder efter besparelser. Lise har allerede hjulpet med at fordoble virksomhedens produktivitet. Øgede produktiviteten med 57,2%. Ved at stille bordene tættere sammen, reducerede Lise den gående trafik med 36%. Der var dog et problem med Michael og Anne i salgsafdelingen. Lise har sparet firmaet for 4.250 kroner i kontorartikler, inklusive 287 papirklips. Men der er et område, som Peter ikke vil lade Lise kigge på. Bilerne. For virksomheden bruger SafeTracks SafeFleet-system. SafeFleet er et revolutionerende nyt GPS-system, som let kan installeres i et hvert køretøj. Det er så lille og diskret, at det kan skjules overalt. Med SafeFleet kan alle biler spores online. Glem alt om at forstyrre chaufførerne. Private ture i arbejdstiden og tyveri. Alt vises på kortet. Peter modtager opdaterede digitale rapporter over afsluttede opgaver og aktiviteter og fuld dokumentation til skattevæsenet. SafeFleet er tilgængelig fra enhver computer, og Peter tjekker det hele på sin smartphone-app. SafeFleet er både økonomisk og med gratis support er det så effektivt, at Lise ikke skal bruge tid på det. Og det giver hende mere tid til at fokusere på papirklips.